Vi lander nok her om
Andersen. Om cirka 10 minutter starter vi vores servering. Vi præsenterer først en drinktrolley. I turistklasse tager vi betaling for øl, vin og miniatyrer. Alkoholfri drikkevarer er gratis. Og om cirka en halv time serverer vi aftensmad for den, og vi har en varm anretning i juleklasse og en kold anretning i turistklassen. Og den præsenterer vi igen drinktrolley for dem. Lidt senere serverer vi kaffe og te, og i juleklasse serverer vi også konjak og likør senere. Og når bakkerne er samlet ind, præsenterer vi en salgstrolley, og de finder prislister og på papir over salgsvarene.